Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag har mig og Ria årsdag. Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag har mig og Ria årsdag. Så vi skal hygge os inde i København sammen alene. Det er længe siden vi har været alene sådan. Og så har jeg lige købt den her. Den kan I se, når hun åbner den. Hun ved ikke, at jeg køber den. Men nu køber jeg ikke noget at drikke. Så jeg skulle nok komme om 10 minutter. Hun har lige været i skole, og vi skal til København. Så vi ses. Nu skal vi over til Ria, som nok står over ved stationen af. Vi skal jo som sagt til København for at fejre vores 1-årsdag. Ria kommer med den der bus. Hej. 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 Hej skat. Hej. Vi skal til København nu. Ja. Hvad? Ja. Se hvad Ria har fået. Jeg er heldig. Må vi lige se dem? Gode chokolader. Tror du de er gode? De er gode, jeg har smagt dem. Lad os lige se dem. De ser gode ud, ikke? Jo. Især den og den. Ja, præcis. No. Vi er der 12:59 om 29 minutter. Der skal ikke komme nogen facer ind i mit hoved. Jeg afgår ikke at snakke med dem. Slet ikke nogen på Amnesty. Nu er vi kommet ind til København. Og vi skal ind i alle butikkerne der er herovre, ikke? Jo. Dem alle sammen. Vi skal i hvert fald i H&M og i Lego Store. Det her er en vej, Jonas skal gå i skole. Lige Derom. Nu skal vi videre ned ad Strøget. Vi har lige været i H&M. Ria, hun skulle lige bytte sin kasket til noget andet, hun vil have. Godt. Hvad fanden laver de der? De svæver bare. Vi er lige gået ind på Max Burger, fordi vi er lidt sultne. Hvad laver du, Markus? Er det dig og din familie? Markus Due Jensen. Markus og hans familie, de spiser rugbrød. SU-livet. SU-livet, Markus. Hvordan går det? Rugbrødsmadder. Svar LeBron James. Skal du have en flaske vin her? Hej. Det er når man lige skal parkere sin cykel. Så kommer bare. Man har ikke tid til at stille den ordentligt. Man har ikke tid. Kaster den bare. København. Hvad lugter lidt? Jeg er helt hvid om munden. Hvorfor har du ikke sagt det til mig? Jeg er helt klattet i hovedet. Hvad? Jeg er helt hvid om munden. Jonas han sagde, at han havde lavet en ballonklovn til mig. Nu hvor vi havde været sammen i et år, ikke? Så nu er han endelig kommet. nu er han
han på skud? Han er Lars. Han har tingene i munden. Vi sidder i en foto. Jo. Så har vi fandme været i fotobooth. Det blev gode, hva'? 40 kroner well spent. Det synes jeg. Det var helt... Nu er vi inde i BR, hvor der er 25% på alt. Hvad fanden, Ria? Hvad laver du? Du har sgu en stor kugle. Pas lige på, mand. Du bliver snart smidt ud. Den er helt blød. Den er mørk. Må jeg lige påmærke den? Det er ligesom et bryst. Skal vi løse? Skal vi løse? Har du købt? Ja, skal vi lave et haul her? Jeg har købt sindssygt mange ting. Jeg har købt Lego pizza. City pizza. Yes. Jonas, han er bare begyndt at elske at bygge Lego. Fordi det er mega sejt. Nej. Ham der går med jakken. Hvad så? Nu har vi lige spist. Og vi skal hjem igen nu. Skal jeg have bussen om 3 minutter. 3 minutter? Nej, nu er vi hjemme hos Ria. Og vi har spist aftensmad på Vivaldi, som vi lige så før. Men vi er meget trætte, for vi har gået 14.000 skridt i dag. Det er 9 km, lidt over, tror jeg. Og nu skal vi bygge noget Lego. Så tusind tak, fordi I så med. Skørdan og Ria er ude.